Denne video er lavet for at vise, hvordan det gik til, da Elias og hans familie fik vand i deres Boma. Ja, så kom bilen, vi skal køre i. Det er lørdag morgen. Vi skal pakkes med vores pakkanelke. Og vi skal have pakket Land Cruiseren, som vi skal køre i. Og det er vores chauffør Peter. Og det er Mitsubishi, som skal køre lastbilen op i morgen søndag. Vi har købt alle materialerne ind, så de ligger klar til at blive læsset på lastbilen. Her står tanken i det fjerne. Vi kan lige se herinde bag ved hegnet. De ruller. Så vi skal bruge derop. Der er 1,5 km vandrør og 284 liter, eller 184 liter drikkevand. Og der står vandet og cement. Det er vigtigt, at det bliver pakket ordentligt, fordi vi skal køre på nogle støvede veje, og al bagagen skal stort set på taget, da vi er 6 personer plus chaufføren i bilen. Vi det er Erik og Jens og mig selv, og så har vi 3 unge mennesker med, som er på rundrejse i Afrika, som skal op og opleve, hvordan det er at bo i en Masai-Boma. Så er vi kommet frem, og så skal vi modtages med sang. Elias, han sætter dem i gang. Så er det blevet en søndag eftermiddag, og så kommer lastbilen frem efter en lang kørsel. 260 km på dårlige veje. Godt læsses med materialer. Sammen med lastbilen, som kørte som i den enkelte, kom også Adamson, vores blikkenslager, som skal styre projektet, og mureren John. Det er mureren i den hvide trøje der, t-shirt, og Adamson yderst til venstre.
Og Elias der med t-shirt på med et billede af os. Han er glad. Her tilbage os, der ses Elias' hus, og der sidder hans kone, Sinjati. Hun er ved at ordne majs, vi skal have til aftensmaden. Det er Lukas, Elias' ældste dreng, der kommer gående der i den røde trøje. Børnene har lidt respekt for lastbilen med materialerne. Nu begynder arbejdet begyndt. For alvor. Så nu skal der mures et fundament deroppe, hvor kvinderne de er tilbudt, de skulle nok samle nogle sten sammen til det. Hvis der ellers kommer vand i morgen eller overmorgen, så er det en virkelig stor ting for de her damer. De sparer mange skridt. Så de er med på projektet. Så er vi nede ved, hvor vandet det kommer ud. Og der skal de lige grave ud til, at der kan blive støbt som en vandopsamler, som røret her skal tilsluttes. Det er jo ikke nogen syndflod, der kommer ud af det, men det løber jo konstant døgnet rundt. Så på et eller andet tidspunkt der, så bliver tanken forhåbentlig fyldt op. Nu skal der lige laves sådan, at vandet kan blive ledt væk fra, hvor det skal støbes. Der er blevet gravet ud, så vandspejl det skal sænkes, så man kan støbe en bund, uden at der løber vand henover. Det der hakker der, hvis de arbejder hårdt, så får de 5.000 shilling i dagløn. Det svarer til 17,5 kroner. Det der sted, der er nogen, der skal bruges til støberiarbejde. Det er det, de unge mænd, der de går og samler sammen. Jeg har materialer nok at tage af. Ja, Blikkenslageren, han er en flittig mand. Der hvor han graver nu, det der kammer, det skal være, der skal op sammen vandet. Og der skal man først have gravet ud og lagt nogle store sten ned, så man kan komme op over vandspejlet og kan støbe en bund, mens det er tørt. Og så bagefter så skal vandspejlet løftes igen, så vandet det kan løbe ind i kammeret. Her er dokumentation for, hvad kvinderne bliver sparet for, når de får vand op til bomagen. Hun går med 40 liter. Den gule spand der har hun en under en pose eller sæk eller hvad der er. Så der er omkring 40 liter. Det slipper de bare. Det er så her plastikslangen eller gummislangen skal gå over vejen. De har
forberedt lidt her. Der skal så graves en rille over, helt tværs over vejen, og så bliver der lagt sådan et heavy duty rør ned. Jeg skal lige lov for, at de er gået til sagen her i eftermiddag. De har rullet noget af slangen nu. Der blandes der cement. Og muren han er i fuld gang med at støbe kammeret. Bunden den er tør og er nede under det vand der. Den blev lavet i går. Så han står på fast grund og murer kammeret op. Mens vandspejlet det løber rundt om kammeret via nogle rør, der er lagt ned. For ikke at ødelægge det, når han støber det. Du kan I se, nogle af indløbene, de stikker ud der, rør ned i selve kammeret. Det er der kilden skal løbe ind sidenhen, når vandspejlet bliver løftet igen. Det er vand, der løber væk, som vi kan ikke se nu, fordi det er, altså, der er lavet rør, hvor det løber i, udenom kammeret. Blikkenslageren han giver kommandoer til, hvad der skal foretages. Her der drejer det sig om at få noget vand, der løber på den ene side af kammeret, nedenunder bunden i kammeret, så det ikke ødelægger det, der er støbt, og det, der er ved at blive støbt. De sten her, som ligger der, de skal bruges til fundamentet, som vandtanken kan stå på. Og dem samlede familiens kvinder sammen i går. Men nu er der problemer omkring det, fordi broren til Elias, han mener, at de kvinder i hans familie, der, de skal have en dagløn ud af det. Og det mener Bo så, at det er ikke rimeligt, når at de får gavn af vandet. Så det holdes der møde om lige i øjeblikket. Så der går lige om og nupper lidt af dem. Så sidder cheferne her og diskuterer, hvad der er rimeligt og hvad der ikke er rimeligt. Efter jeg havde forklaret dem lidt, hvordan det hele hang sammen, så kunne de jo godt se fornuften i, at de ikke skulle have betaling for at samle de sten sammen. Så skal der lige graves en rand henover og grave med hug, så der over vejen. Det er hårdt arbejde, det der. Så er vi i gang med at rulle vandrøret ud, og de er nået dertil, og nu kommer de lidt med 150 meter slange mere. Adamson, han sidder og skal folk i sving. Peter, han kommer her med nogle samlemuffer. Det er 1.500 meter, 1,5 tom vandrør.
Og det er tungt. Polini. Det er godt, Jens. Ja, Jens og jeg, vi er jo enige om, vi er glade for, at det ikke er os, der skulle bære det der på nakken. Vi holder os i skyggen. Vandopsamleren, den er ved at være færdig. Så er vi oppe og kigge til det igen, hvor langt de er kommet. Nu er der kommet overløbsrør på os, og det går fremad. Det er pigerne, der de vasker tøj. Jeg skulle selvfølgelig også hjælpe lidt til, så jeg tog et lille stykke, hvor den krydsede en kosti og en vandresti. Man kan dårligt få lov at arbejde her, fordi så kommer de vel hjælp. Tænk så den mand, han gider absolut ikke have arbejde hjemme i Danmark. Og så går han her og hakker i 35-40 graders varme i Afrika. Altså det er ikke ham der, det er ham i den røde der. Ja, så kan du skrabe lidt med den anden. Ja, så giver du ham i den gule, fordi så får du en arbejdsskade jo. Unaona hii kama hii. Ja, han gør det kun for et syns skyld. Men lige snart at de lokalerne der, de sidder, og den hvide mand, han begynder at grave og hakke, så kommer de mylderne. Det vil de ikke have til at sætte på sig. Ja, jeg arbejdede der så meget, at jeg fik en hel vabel. Så lige snart jeg slukker kameraet her, så fører graveriet vist nok op. Det er så det første vand, der kommer ud af røret. Det er simpelthen en stor dag her i omegnen. At vandet er begyndt at løbe. Så løber det hele tiden, døgnet rundt. Så det skal nok blive fyldt, tanken. Det løber med cirka 4 liter i minuttet på det tidspunkt, da det begyndte at løbe gennem hele røret. Det er simpelthen så varmt, så man kan ikke røre ved det. Det er klart, det skal igennem 1,5 kilometer sort slange i 40 graders varme. Børnene er helt vilde med, at nu skal de ikke gå efter vand, nu kan de bare hente det inde i vandslagen. Den ligger så uden for Elias' Boma nu. Det var varmt.
Så alle kom springende med spande og bunke, der skulle fyldes op. Ungerne, de er helt vilde med at blive fotograferet, så de farer ind foran kameraet. Jeg regner ud, at det giver omkring 5-6.000 liter om dagen. Det er centrets blikkenslager, der står for arbejdet. Så det er ikke sådan noget tilfældigt klampågeri, der bliver lavet. Det er i orden, det der bliver lavet. Det tilløbsrør, de ser der, går op til tanken, som nu er blevet placeret på fundamentet. Den er stadigvæk tom, og det er ikke sluttet til endnu. Det skal lige tørre ordentligt fundamentet, så det kan bære de 3.000 kilo. Der hvor han står og graver, der skal der laves et afløb. Så er det meningen, at der skal bygges noget hegn omkring tanken der. Og så et halmtag på. Men det bliver efter, vi er taget hjem. Nu løber vandet lidt hurtigere. Der er rigtig kommet gang i vandproduktionen der. Han viser lige, hvor hurtigt en litersflaske der, den bliver tømt. Fyldt. Så det går jo ikke andet lige nogle få sekunder. Så nu er vi oppe på cirka 20 liter i minuttet. Eller en liter per 3 sekunder. Vi gik i seng ved 10:30 i aftes. Og der var der stadigvæk kunder i butikken fra de andre bogmager. Det var helt fantastisk. Så den har bare løbet sådan der hele natten. Det er ikke sikkert, at den blev tilsluttet tanken før i morgen, fordi fundamentet der, det skal være helt tørt, inden det skal bære 3 tons vand. Men indtil der kan folk bare komme og hente på den slange der. Det sker et stort øjeblik, hvor det bliver sluttet til tanken. Pakningen findes med. Nu har vi lige slukket. Kom med. Apa, så tager vi det. Det er bare fint. Slangen skulle lige lidt mere fri, så han kunne komme til at arbejde med den, så den kunne blive spændt på. Og så kan vandet begynde at løbe op i tanken. Det kan vi høre lige om lidt. Så løber det. To en halv time tog det for
så var tanken fyldt. Kan der ikke klappes? Adamsen skal til at lave et overløbsrør der. Det lavede vi først med et 3-tomsrør, men det måtte vi senere skifte ud til et 1-tomsrør, fordi at selvom man tappede vand, så løb det stadigvæk for hurtigt. Og skubbede låget der øverst på tønden af, så vi måtte sætte større afløb på på overløbet. Kommer der en glad Elias. Fungerer. Sana. Det er så Elias Boma, vi ser fra bagsiden og teltene, som vi bor i. Og det hegn, som skal laves rundt om tønden, det er så hegn svarende til det hegn, det er der. Det, således at tønden den kommer ind inden for bopladsen. Så missionen er ved at være fuldført. Det flyder. Vandet flyder livligt. Så skal vi sige farvel. Og det gør vi ved, at der bliver bedt en bøn først på Masai, og så på Swahili, og så på dansk. Og så tog Erik en gang video rundt, og så fortalte jeg dem, det her det er ikke billeder, så I må godt bevæge jer. Så får vi en sang. Så blev der sunget mange tak på Masai, og så er vi klar til at køre tilbage igen. Missionen fuldført.